Lad os alle bede. Vor himmelske far, vi beder om, at du vil gøre det under i vores hjerte, at rosen bliver umistelig for os. Hold os i den tilstand, hvor vi kan undvære alt, undtagen Jesus. Bind os til vores frelser med bånd, der aldrig brydes, som hører evigheden til. Gør det ved din hellige ånd. Gør det gennem dit ord. Gør det i dag. Vi beder i Jesu navn. Amen. I dag, på tredje søndag i advent, står teksten skrevet hos evangelisten Lukas i det første kapitel, vers 67-80. Johannes' far, Zakarias, blev fyldt af Helligånden og profeterede. Lovet være Herren Israels Gud, for han har besøgt og forløst sit folk. Han har oprejst os frelsens horn i sin tjener Davids hus, sådan som han fra gammel tid har forkyndt ved sine hellige profeters mund. At frelse os fra vores fjender og fra alle dem, som hader os, og vise barmhjertighed mod vores fædre og huske på sin hellige pagt, den ed, han tilsvor Abraham, at fri os fra vores fjenders hånd og give os at tjene ham uden frygt i fromhed og retfærdighed for hans åsyn alle vores dage. Og du, mit barn, skal kaldes den højestes profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Takket være vor Guds inderlige barmhjertighed, hvormed solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, der sidder i mørke og i dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Drengen voksede op og blev stærk i ånden, og han var i ørkenen til den dag, da han skulle træde frem for Israel. Amen. Bibelen taler om det at være et Abrahams barn på to måder. Det er jo sådan, at den, der har en jødisk mor, han er jøde. Og han er jo i slægt med Abraham. Og det er jo et privilegium. For der er man inde under Israels privilegier. Og de er jo ikke små. Paulus nævner dem rent faktisk i den 9. kapitel i Romerbrevet, hvor han siger, at Kristus stammer fra dem. De har førstefødselsretten og herligheden og pagterne og loven og tempeltjenesten og løfterne, og de har også fædrene. Alligevel er det sådan, at der er nogen, der er endnu mere Abrahams børn, end dem, der er det efter naturen. Det er dem, der er det efter ånden. Og det er kun de troende. Det er kun de frelste. Og det var enten de er jøder, eller de er hedninger. De er Abrahams børn i allerdybeste forstand. Og det er jo et enormt privilegium. Paulus siger det sådan i Galaterbrevet kapitel 3, vers 6, at det er dem, der har troen, der er Abrahams sønner. Så der tror jeg,
at der sidder mange Abrahams sønner og døtre her, der har tro. Det at få troen, det er det, det drejer sig om. Og ej troen, den er en uendelig gave til os. For det er jo frelsesgaven. For du er frelst af noget ved tro på Jesus. Og uden tro, så er man uden for Guds rige og fortabt i tid og evighed. Det er alvoren og virkeligheden. Men med troen, så ejer man alt det, troen rummer. Men man ejer det som et løfte. Og der kommer jeg ind på noget, der er svært. Det er nemlig at komme dertil, hvor man ejer det bare som løfte. Vi vil jo gerne, også når vi tænker på jordiske forhold, sige det sådan, at løfterne, det er jo meget godt. Men vi vil nu gerne have deres opfyldelse, ikke sandt? Du kan blive lovet mange ting, og du er da ikke tilfreds bare med at blive lovet noget. Du vil også have det. Og det overfører vi lidt i åndens verden. Vi vil have det, der er lovet os. Det får du ikke. Så siger du, så stærkt må du ikke sige det. Og det må jeg nok heller ikke. For Gud giver os meget. Også her på jorden. Han opfylder mange bønner også her på jorden. Det gør han virkelig. Og det må vi inderligt takke for. Og vi må ikke glemme alle hans velgerninger imod os. Men når Jesus siger det så stærkt, når vi nu tænker på det, at vi får, hvad vi beder om. Han er inde på det her i Johannes evangeliet, hvor han giver os det forunderlige løfte, at alt, hvad vi beder om i hans navn, det vil han gøre, og det vil han give os. Johannes 14, 14. Så vil vi jo rent nok sige, at det kan jeg ikke se, og det er sandt. Der er meget af det, Gud giver dig, du ikke kan se. Du har måske bedt om at blive rask. Og det beder vi også om her. Og det får vi lov til. Og vi spejler efter. Men jeg synes godt nok, at vi ind imellem spejler længe. Bed om det. At passer det så ikke, at beder I mig om noget i mit navn, vil jeg gøre det? Det kan du være helt sikker på. Han vil gøre det. Men der er noget, du må gøre dig klart. Det er, at Gud har et projekt med dig. Og det er et trosprojekt. Og hvordan forholder det sig i forhold til det her? Jo, der er ikke noget, der i den grad kalder troen frem som uopfyldte løfter. Sådan er det. Og det møder du her hos Zakarias. Zakarias, han har det store problem, at han er barnløs. Sagen er nemlig den, at han og hans hustru, de er begge højt op i årene, og de har ikke fået nogen børn. Elisabeth var ufrugtbar, står der. Og det kan du være helt sikker på, at det har været en utrolig prøvelse for ham. Utrolig prøvelse. Fordi jeg lever i den israelske kultur, og der er det sådan, at der skal man gerne have børn, og man skal gerne have drenge. Sådan er det også i den afrikanske kultur. Nede i Etiopien, jeg var dernede og
mig med til forskellige ting. Og så taler jeg så også med en af dem, vi sidder i en af pauserne og snakker sammen. Og så vil jeg gerne høre lidt om, hvordan man har det. Og jeg fortæller jo så, at jeg er gift med Benedikte, og vi har tre piger. Og så lægger han ansigtet i alvorlige folder. For nu skal han komme med trøsten. Og så siger han til mig, man må jo tage det fra Gud. Det er sådan nogle ting, man aldrig glemmer. Jeg må indrømme, at det er nu noget af det, jeg har haft allerlettest ved at tage fra Gud. Zacharias og Elisabeth havde ingen børn. Og det kan du være sikker på, der har været bedt indtrængende for. Nu var, kan du sige, Zacharias i den lykkelige stilling, at han var præst. Det var noget særligt at være med i Levi stamme, som var præstestammen. Så han vidste, at man skulle gå bøndens vej, og det kan du være sikker på, at han har gjort. Og så har djævlen kommet med sin anfægtelse, det gør han altid. Og så har han sagt til dem, det er jer, der er noget galt med. Med jeres tro, med jeres liv af en eller anden art, de har renset sig selv, de to gamle mennesker. Det har de gjort mange gange. Og tænkt, er det noget, der er galt? Men Bibelen gør det ganske klart. De var begge retfærdige for Gud og levede uangribeligt efter alle Herrens bud og forskrifter. Men Gud opfyldte ikke løftet. Sådan er det. Igen og igen med Gud. Han opfylder ikke løftet. Det gør han ikke på det tidspunkt, hvor vi venter og ønsker. Og jeg ved, der er løfter Gud først opfylder i himlen, men han opfylder alle løfter. Alle. Og han giver alt, hvad du beder om. Men hans tid er anderledes end vores. Og for ham er der ikke stor forskel i det spørgsmål, om det er tid eller evighed. Du skal opleve, alle Guds løfter opfyldes. Og derfor skal du give agt på dem. Og så har de uopfyldte løfter en særlig indvirkning på din sjæl. De gør nemlig, at du igen og igen må gå til Herren og tale med ham. Og det er jo svært at blive ved med det samme. Der kan man godt sådan falde hen. Og det tænker jeg på, kære Zacharias, er du faldet hen? For sagen er nemlig den, at der så kommer en engel og siger til ham, nu skal du få lov at høre det, Zacharias. Der skal ske noget helt forunderligt. Og det er, at du skal få en søn. Og det er ikke en almindelig søn. Han får meget at vide om ham, hvad han skal kalde ham. Og Gud siger også noget helt afgørende om, hvad denne søn skal få for en opgave. Og da englen så kommer, så kan Zacharias ikke tro det. For han er lige så stille glædet ind i vantroen i forhold til Guds løfter. Og det vil jeg sige til dig. Åh, om du og jeg kan blive vagt. Hør vækkerråbet her. Hold nu fast ved løfterne. De kan ikke svige. De står evigt fast. Selvom du ikke har fået dem opfyldt. Selvom du ikke kan se det. Hold fast ved løfterne. Der er en kraft i de uopfyldte løfter. Fordi de fører dig ind i troens verden. Akkurat som de førte Abraham ind i troen. Han var vente år efter år, da alle menneskelige muligheder var udslået. Så greb Gud ind. Og sådan kan det være i dit og mit liv. Og er det i dit og mit liv. Der er løfter, du først får opfyldt i himlen. Og der kan du bare tænke på, det løfte, der ligger i at skulle hjem til Jesus. Hvornår får du det opfyldt? Det gør du da, når du kommer der. Og det er da det allerstørste og bedste løfte, du overhovedet har. Det må du vente lidt med.
Men nogle af jer er så gamle, så er det begrænset, hvor længe I skal vente. Sådan er det. Men det er også skønt at være så nær grænsen. For tænker du ikke også på det, at det er så dejligt at leve her? At være så nær himlen, som vi nu er. Og er det ikke sådan en imellem, du tænker, jeg skulle have haft det så dejligt at leve i det her lys så nær himlen for 40 år siden? Det tænker jeg selv. Du skulle have haft det sådan, som du har nu for 40 år siden. Men det har Gud ikke vil have. Han har så tænkt, at det er noget, du skal have noget til gode. Så kom det ind i det, hvor lyset fra himlen på en særlig måde gør det så forunderligt rigt at være til. Og lægger glæden ind i det, jeg skulle ind over grænsen og se Herren. Så siger du, men er du ikke glad for at være her? Er du ikke glad for os? Og så videre. Det er jeg. Men hindrer ikke det andet. Sådan er det i Guds rige. Det er ikke, de udelukker ikke hinanden, de to ting. Det er fornuften, der kan måske sige det. Men sådan er det ikke i virkeligheden. Tværtimod, det at få det ind og begynde at se, her er der nogen, jeg skal være sammen med evigt. Og det er det bedste. Evigt at skulle være sammen. Det er jo et løfte. Vi ser det ikke opfyldt, men det bliver det. Og det er den forunderlige virkelighed. Det vil Herren føre os ind i. Og hvor er der mange spørgsmål, det er det. Det er det. Men Abraham, vi skal gå i hans spor. Og der står det ved underlige kapitel 4 i Romerbrevet vers 20 om ham. At han tvivlede ikke i vantro på Guds løfte. Han blev tværtimod styrket i troen og gav Gud æren. Nu skal jeg ikke holde en bibeltime om ham, men jeg kan jo påpege fra 1. Mosebog, de kampe, han har haft, de nederlag, han har haft, også på det her punkt. Det er ikke sådan, at han bare tror, nej, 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 det har kostet meget. Og her er vi inde med noget af det, der gør det både rigtigt at være en kristen, men også svært. Og gør livet til en kamp, nemlig at blive troen. Fasthold troen. Igen og igen. Sæt troen op, når alt i dig protesterer imod det. Og skuffet over det ene eller andet, så tror du. Du siger, jeg kan ikke se, men jeg tror det. Og hvorfor tror du det? Du tror det, fordi det står skrevet, og det er sagt. Læg mærke til, at det, der er galt med Zacharias, det er, at han ikke tror ordet, som englen siger. Der står ikke, at han ikke tror synet eller sådan noget. Nej, det er ordet, som englen siger, han ikke tror. Det vil Gud, at han skal, og det vil Gud, du skal. Og hvad gør Gud så? Ja, han kan gøre mange ting, men han kan også gøre en stum. Han gjorde Zacharias stum. Og det er forfærdeligt at være stum. Som præst, der taler man jo indimellem med nogen, der ikke kan svare ind. Og det synes jeg er vanskeligt at tale med nogen, der er stumme. Og jeg kan ikke tegnsprog, så jeg er jo ret hjælpeløs i det. Samtidig så kan jeg også godt mærke på dem, der er stumme, nogle gange i hvert fald, at de kan føle sig isoleret. For de får selvfølgelig og kan høre besked og sådan. Men der kan ikke ligesom komme en dialog ind. Det oplever de gang på gang. Og det er svært. Man kommer ind i en isolation. Men derinde i den isolation, der er der også en stilhed. Og der står der jo så vidunderligt i Esajas' bog, kapitel 30, vers 15, at ved omvendelse og stilhed skal I frelses. I ro og tillid er jeres styrke.
Nu står der her i nye oversættelse med at holde sig i ro, men det er det samme. I omvendt, og det, du holder dig i ro, at du bliver stille. Der skal du frelses. Det er da et mærkeligt ord, hva'? At stillheden kommer herind. Hvorfor gør den det? Det gør den. Og det er denne tekst, som vi har i dag, jo et stærkt udtryk for, at nu lever ordet igen i Zakarias' hjerte ved den hellige ånd. Nu føres han ind i ordets rigdom, og så tvivler han ikke længere. Troen, det får du ikke ved at tage dig sammen, men det får du ved at åbne dig for det ord. Læse det ord. Sige det. Der står det. Og så er det sådan. Det er troen. Den kender skriften og ordet. Og så fyldes den af en glæde over Guds ord. Over den fantastiske rigdom, som er i ordet. Over er det vidunderligt. Og så ændrer troen karakter. For den tro, du har, når løftet endnu ikke er opfyldt, det er ligesom længselstro. Og det er den frelsende tro. Du kan ikke længes efter Jesus, uden at blive frelst. For det er det, Herren har lagt ind. Længslen efter ham, der får dig til at gå til ham, for at sige til ham, Jesus, frels mig, som jeg er. Jesus, tag en stakkels synders hjerte. Tag mig, som jeg er. Det er længselstro, og den er frelsen. Kom mig i hu, var der en, der sagde. Når du kommer i dit rige, så var der en anden, der sagde, i dag skal du være med mig i paradis. For der så han længselstroen. Det at længes efter Jesus, det er at komme hid til ham. Åh, min kære ven, vi skal ikke til nogen eksamen ved himmelens port. Men Herren kender kærlighedens og troens længsel efter frelseren i vores hjerter. Og det er jo det vidunderlige. Det er også sådan rent menneskeligt, sandt? Hvis du ligesom kommer ind til et menneske. Jeg tænker på min gamle mor. Når jeg kom ned på plejehjemmet der. Og der mødte jeg noget af det der. Jeg behøver ikke for at sige, at hun havde længtes efter, at jeg skulle komme eller sådan noget. Det var fuldstændig klar over. Det ligger. Det var dejligt at komme hjem. Og vi sluttede armen om hinanden. Og så var middagen klar. For det var hun altid meget med, at det skulle være klar lige når hun kom hjem. Sådan er det også med Jesus. Han kender den sjæl, der længes efter ham. Det er troen. Og så har han mange uopfyldte løfter. For at jeg skal blive ved med at bede til ham og vende mig mod ham. Men også tro, at det du ikke får her, det får du hjemme. For du får alt det der. Det står der i ordet. Og det står i en plads. Og så står der noget vidunderligt her i teksten om, hvordan det er med løftet. Og der vil jeg understrege begyndelsen af det, som Zakarias siger. Det her, det er jo egentlig mærkeligt, for han siger, lovet være Herren Israels Gud, for han har besøgt og forløst sit folk. Han har oprejst os frelsesorden i sin tjener Davids hus. Det er jo Jesus, der her er frelsesorden, for horden er styrken og kraften. Så er det Jesus, han taler om. Han har gjort det, siger han. Men det har han jo ikke, for Jesus bliver først født i kapitel 2.
i Lukas evangeliet. Og vi er i kapitel 1. Så det er ikke sket, men det er troen. Troen er så vist på, at det sker, som det, om det er sket nu, eller om det sker senere. Den kan tale så stærkt om det, så den siger, at det er sket, men man må sige til Zacharias, det er det jo ikke. Men for troen er det, og det er det mærkelige. Troen er noget, er i freds. Min mor havde det sådan, at hun, når et menneske, der troede på Jesus, gik helt døde, så sagde hun altid, ja, nu har han eller hun vundet det, som vi kan miste. Og det er jo sandt. At man kan miste troen. Det er rigtigt. Men jeg må da også sige til min mor, at nu skal vi altså passe på, at vi ikke glider så stærkt derover i det, du siger, som ikke med fuld frimodighed siger, at noget er vi frelst. Min ven, det er sandt, at vi kan miste troen, og det må ligge der som en stadigvækkelse. Her er noget, jeg ikke må miste. Det er en side, men der er en anden side. Det er sejrsiden. Jeg er frelst af noget. Af noget er vi frelst. Det er sket. Og det er jo dejligt at tænke på, når man skal ind i himlen. Og så tænke på, kan jeg vide, om porten bliver lukket op for mig? Den er lukket op, min ven. Du skal se himlen åben, for af noget er du frelst. Her. Og jeg glæder mig sådan til, at du skal få den oplevelse, at når du tænker tilbage på jorden, så siger du til dig selv, jeg skulle bare tænke mere på dernede, at jeg var helt og fuldt frelst af Jesus i tiden. For det får jo noget ind og gør det helt anderledes. Og gør dig til en kristen af en helt anden art, når du ligesom er fyldt af frelsesjublen. Nu, den bliver større i himlen, det kan jeg love. Men hvor er det vigtigt, at vi har og kender frelsesjublen her. At det er sket, og det siger Zacharias. Han har gjort det. Og der går jo ikke lang tid, for det næste bliver juleevangeliet. Så det er jo, men han kender tro, og han er kommet ind i troens fylde og glæde. Så er det nu fristende at begynde at tage en hel del frem af Zacharias' lovsang. Men det vil jeg nu ikke her, for det bliver for omfattende. Men jeg tænker på en ting, og det var i tirsdags. For i om tirsdagen samles vi jo, og så gennemgår vi teksterne for søndagen. Og det får jeg jo altså en hel del ud af, fordi jeg spørger, hvad I synes, jeg særligt skal prædike over. Og der sagde vores gamle præst, som man godt nok ikke er i dag, det er Felix Olofsson, han sagde, at for ham var centrum i denne tekst, at det, der står i vers 77 om Johannes, at han skal lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Det synes han var centrum. Og det synes jeg også. Her har du centrum. Frelsen i syndernes forladelse. Og så står der lidt længere nede, hvor med solopgangen fra det høje vil besøge os. Og så vil jeg spørge dig, har du set solen? Kære sjæl, er solen gået op, frelsesolen for dig? Ellers må det altså ske. Det er vigtigt. Her er noget, du ikke må ligesom sige, det ene eller andet. Solen må gå op, frelsesolen. Det er altafgørende. Den frelsesol, som er frelsen, i syndernes forladelse. Og der er noget mærkeligt i det. For det er jo skønt at se,
solen går op. Fordi der er himlen jo også rød. Og du kan se der, disse solopgange. Og den går op. Den røde farve er meget vigtig. Jeg kan sådan lige nu se, at jeg møder den 8-9 steder her. Det tager et øjeblik for mig at konstatere, for jeg ser den røde farve. Og den er meget vigtig, når jeg står og kigger ud over jer, rent farvemæssigt. For den røde farve giver de andre farver liv. Det er noget mærkeligt. Livet er blodet, og blodet er livet. Der var en, der gav os sit blod. Det er det blod, der renser for al synd. Har du det blod, så har du livet. Det blod, du modtager i den hellige nadver. Sammen med nogle præster, så kommer vi til at tale lidt om, hvad vi gerne vil til sidst, når vi skal tage frem. Og bagefter gik jeg så og snakkede med en, han sagde det nu ikke offentligt, men sagde så til mig, jeg vil nu meget gerne til sidst modtage Jesu blod. Endnu en gang. Blodet, der renser. Fra al synd. Fordi al synd blev lagt på offerlandet. Der er mere til dig. Kommer du ind under Jesu blod, så er du frelst. For det udsletter al synd. Og så gør det en ting til. Det gør dig hvid som sne. Du er ren. Der er ikke en plet. Uden plet og lyde står du der. Totalt renset. For det er det forunderlige. At blodets renselse, den er total. Du bliver ikke mere ren i himlen, end du er nu i tronen. Begge steder er du totalt renset. Fuldstændig ren. Hellig. Retfærdig. I kraft af Jesu blod. Det er syndens forladelse. Det er frelsen. Det er stedfortræderen. Det er forunderligt. Og så står der det mærkeligt, at vi skal lære, eller Johannes skal lære hans folk at kende syndernes forladelse. For det er jo det forunderlige. Guds folk, de er alle. Alle er skabt af Gud. Alle er genløst af Gud. Han har ret til hvert eneste menneske. Og nu skal hvert menneske frelses. Gud vil, at alle skal frelses. For han ser på os som nogen, der alle er hans. Og derfor skal vi frelses. Du bliver ikke hans, når du kommer til tro. Der bliver du hans frelste barn. Uden tro er du hans fortabte barn. Og der er det en uendelig smerte for ham, der har genløst dig ved Jesu Kristi blod og se dig gå evigt fortabt. Og derfor vil han, at det skal siges til dig nu. Luk Jesus ind. Frelseren ind.
Tag imod ham. Han banker på dit hjerte. Han vil ind. Ind med nåden. Ind med frelsen. Ind med blodet. Rense dig. Hellig dig. Han vil nemlig have dig med til himlen. Her på jord er jord ofte en jammerdag. Det er det. Mange skyer, mange smerter, meget. Men du skal med til himlen, for der skal du opleve opfyldelsen, rigdom, herligheden i Jesus alene. Det vil Gud. Hver eneste af os skal med. Lad os bede. Lov, pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du, som har været, altid er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse nu og i al evighed. Herre Jesus, vi takker, at vi må komme til dig, at vi står iklædte de hvide, rensede klæder i kraft af dit blod. Og nu beder vi om en ting. Lad os høre det til tro igen og igen. Og så takker vi for, at der er så mange uopfyldte løfter, som får os til at ligge ved din tærskel og tække dig om noget, hjælp og liv. Herre, der er så mange skygger, men du bruger det hele og rører ved det hele for at binde os til dig. Herre, gør det igen og igen. Lad ikke Satan komme ind og få det til at blive noget, der fjerner os fra dig, men bind os til dig med troens og kærlighedens og tillidens bånd. Vi beder om det i dit navn. Så beder vi om, at du også vil velsigne vores venner i Konso. Vi beder for Behano kunne se, og vi beder for forsamlingerne. Og takker dig for den velsignede tur, som Albert og Olav havde dertil. Vi beder for vores venner i Bansko, vær hos dem, også Ankels far. Ræk din hånd ud til frelse, før han skal herfra. Og vi beder om, at du vil give vores venskabsmenigheder en rig og velsignet jul i dit navn. Og det samme får vi lov at bede om for os selv her i vores menighed. Må vi se din herlighed. Må vi blive rørt af din kærlighed. Må frelsesjublen lægges ind i sind og hjerte. Vi beder om det i Jesu navn. Så takker vi dig for, at vi får lov at bede om helbredelse og kraft og styrke. For vores kære Albert, vi beder også for Jørgen Nielsen og lægger Gert i din hånd. Kom også med velsignelse til Hans Sørensen og Gerda Hansen. Vi beder også for Birgit Hansen, velsign hende. Tak, at hun kan være sammen med os i dag. Beder for Eduardo, hans mor. Kom også til Tove Jørgensen, som du har skænket så langt dit liv. Beder også for Frederik, se til ham i nåde. Så beder vi for de forfulgte kristne. Herre, det er så smerteligt at tænke på, at mens vi går frem mod en jul under de forhold, vi har, så er der talrige kristne, som er i en forfølgelsessituation, og nogen er så voldsomt, så det fylder os med frygt og rædsel. Kom du, Herre Jesus, i nåde. Giv dem at klynge sig til de løfter, der står evigt ved magt. Vi beder dig for Israels folk. Vær du hos dem. Takker dig for de messianske menigheder. Og beder dig også om velsignelse for Bibelskolens Veganesretsø. Og vi beder også om, at du vil give gode dage her til sidst. Både på Bibelskolen i Børkop og også for vores venner på LMH. Også tak for dem af eleverne, der har været med til Guds tjenester her. Herre, kom i nåde og velsignelse. Vi beder for vort land, vores regering, vort folketing. Åh Gud, giv os love i overensstemmelse med dit ord.
Vi beder for vores dronning Margrethe den anden og prins Henrik og hele det kongelige hus. Herre, kom til dem. Så takker vi dig også for, at vi får lov at sende denne gudstjeneste ud til mange ud over vores land, også i Norden. Vi beder om, at du vil velsigne hver eneste, der lytter, og giv os som dit folk også at mærke, fornemme, at vi er en del af et helligt folk for dit ansigt. Så beder vi om, at du vil se til den enkelte også i det, som vi kender som skygger og mørke i vort liv. Herre, lad løftets stjerne lyse ind over alt, så vi løfter vort blik og siger det til dig. Kom, Herre Jesus, kom snart. Amen. Lad os med apostlen tilønske med andre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.